De fleste dør fredeligt i en seng, og det der videnskabeligt sker med kroppen, er, at for eksempel alle muskler og sener bliver helt stive, og hagen falder ned og sidder fast. Der kommer lille røde ligepletter på undersiden af kroppen, fordi hjertet er stoppet med at pumpe blod rundt. Efter man er død og begravet, tror hinduerne på reinkarnation, som betyder genfødsel. Det vil sige, når du er død, bliver du født på ny. Du kan blive genfødt som menneske, eller for eksempel flodhest, eller en ko. I islam siger de, at en engel kommer og udspørger den afdøde om personens tro og opførsel i sit forrige liv. En dag vil en ny verden blive lavet, og når det sker, vil en dødsengel trutte en trompet som varsel. Dem, der har opført sig godt og været i den islamistiske tro, får lov til at leve i den nye verden. I de kristnes tro er man i en slags søvn, kalder de det. Der står faktisk ikke særlig meget i Bibelen om livet efter døden. En dag skaber Gud en ny verden, som vil være bedre end paradis, kaldet frelsen. Hvis man har opført sig godt og været i de kristnes tro, vil man komme derind. Hvis ikke, kommer man i fortabelsen, som egentlig bare er en evig søvn.